lader mig ikke særlig meget, vel? Så prøv lige det her. Sådan her. Hvordan bliver lyden så? Kan man så høre forskel? Hvis jeg så gør sådan her måske. Eller ligger jeg op af den der? Kan man så høre forskel? Jeg synes allerede selv, jeg kan høre forskel, men jeg er ikke sikker. Det er noget nemmere, når man sidder inde ved to højtalere og forsøger at få tingene til at lyde anderledes. Og så kommer vi herud, og det runger vist rimelig meget. Jo, det kan man godt høre. Jeg kan i hvert fald høre det nu. Så jeg er lidt spændt på at se, hvor lydmæssigt anderledes det bliver. Det er altid det, der er spændende. Lys, lyd og video. Kvalitet og så videre. Det er altid sjovt. Det er underligt og anderledes og spændende og interessant og sjovt at lege med. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag der kigger vi på lyd. Lyd på forskellige måder. Jeg har gået længe og tænkt over, hvordan jeg skal lave den her, og ja. Nu tager vi lige at starte med det her. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men der er rumklang. Og det her, det er lyden på kamerahuset. Så kommer lyden på min gun mic. Sådan der. Det er simpelthen lyden på min gun mic. Og lad os prøve at tage rumklangen igen. Jeg kan snildt høre den i hvert fald. Jeg ved ikke lige, om jeg andre, om I kan høre den, men den er der i hvert fald. Det er helt sikkert. Den ligger lige heroppe bagved. Og så har vi sådan en her. Den tænker jeg lige prøve i stedet for den her gun mic her. Så den prøver vi lige. Der er selvfølgelig ikke så meget snor i, og jeg skal passe på med at tale for højt, fordi den er sat til min gun mic lige i øjeblikket. Så jeg skal ligge hernede omkring, hvor jeg sådan prøver at tale stille og roligt. Jeg holder lige øje med metermåleren derovre, fordi den ligger lige omkring den grønne. Og snakker jeg for højt, jamen så kommer jeg op omkring det gule område. Det kan godt være, det er passende, det ved jeg ikke. Men der røg den op i det røde. Lad os prøve at tjekke for rumklang. Hvis man ikke kan høre det bare ved, at jeg snakker, så er det nok fordi, jeg både har gardiner og noget til at tage vare på de her forskellige ting og sager omkring mig. Sidder man inde i et lokale, hvor der sådan set kun er en sofa og et bord, og måske ens tv. Der er ikke noget på væggene. Der er ikke noget på gulvene. Så er det en af de værste steder, du overhovedet kan have rumklang. Altså det er uundgåeligt at have rumklang i et rum, hvor der ikke er noget på væggene. Der er ikke noget til at bryde den her lyd, der bare fiser frem og tilbage. Fordi det er det, den gør. Og for hver gang, så fiser den forbi din mikrofon, og så får du den her form for ekko-rumklang. Der er også en anden løsning. Og det er en ekstern lydoptager. Så det vil sige, at du går ud og anskaffer dig en lydoptager, og du anskaffer dig en knaphulsmikrofon, og så synkroniserer du lyden, når du kommer i det, der hedder postproduktion, når du kommer ind i dit program. Så tager du lyden og kører hen, og så får du den til at matche med de klap, du har lagt, sådan så de passer. Der ikke er noget rumklang, der er ikke noget ekko, der er ikke noget som helst. Det kan du højst sandsynligt undgå ved at få lyden tæt på dig, og så eventuelt skrue ned for din lyd under optagelse. Så sådan et apparat vil jeg lige prøve at anskaffe mig. Sådan en kan se ud på forskellige måder. Jeg har en her, der hedder Zoom H1. Det er en lydoptager, jeg tænkte, den er okay billig. Og den har de ting, jeg synes, en lydoptager skal have. Så det vil sige, at jeg faktisk også optager stereo, og jeg kan optage i to retninger. Samtidig så er der en line ud, så jeg kan lytte med på min lyd, og der er en line ind, så jeg kan køre min knaphulsmikrofon derover i. Og det vil jeg så gøre nu her. Skal jeg se, om jeg kan få den her på igen uden at... Og så har man sådan en skrue op og ned her. Og den skal man ikke have for langt op. Fordi jeg har lavet mig fortælle, at den her har en lille fejl. Så når den kommer omkring 5 eller 6, deromkring, så putter den gain på, og så kommer der rigtig meget sådan statisk støj. Og det er der ingen grund til, fordi det er ikke sundt for din lydoptagelse heller. Så på med vindhætten og på med popfilter.
Jeg skal lige se, om det sidder rigtigt. Det gør det ikke, nej. Det havde jeg godt lidt på fornemmelsen, fordi det er ikke nemt at få på det her. Jeg vil simpelthen starte den her op, og så vil jeg putte min knaphulsmikrofon herover i, og så vil jeg synkronisere lyden, og så vil jeg se, hvordan det vil ledes med rumklang. Det gør vi det. Så kommer der en ekstern information om, at den har den her i, og så kan vi så se, at... Skal vi så se... Den der, lige præcis. Så kan du se der, at jeg taler i den, ikke? Men jeg har ikke valgt at trykke optag nu. Og samtidig så har vi gunmic'en på her. Så det er sådan, jeg plejer at køre det. Så trykker jeg på optag her. Og så plejer jeg at lave det, der hedder synkronisering. Men samtidig med at vi laver synkronisering, så tjekker vi også lige for rumklang. Nogen kan nøjes med et knips, nogen kan nøjes med to knips, nogen kan nøjes med et klap. Jeg har valgt at så sige tre klap, og nogle gange så går jeg all in, og så siger jeg bare... Og samtidig er det også rigeligt at bare køre i en stemme, så kan du se bølgerne, lydniveauet og sådan noget. Og så kan du nogenlunde finde et synk, hvor de passer sammen. Nu har jeg startet den her video op. Jeg har nogle forskellige lokaler, jeg gerne vil prøve at være i, for ligesom at vise jer det her. Og der vil jeg simpelthen gå igennem de samme ting igen og igen. Start på kameraet, gå over til gunmic, put knapholdsmikrofonen i kameraet, og så slut af med det her, for lige at se forskellen. Så er det det samme, vi kører igennem igen og igen. Men det, der går ud på, det er sådan set rumklang i den her video. Jeg vil ikke gøre noget som helst i redigering. Jeg tager bare og lægger de her rå lyde på og ud, uden at... Jeg vil højst sandsynligt stereo fikse. Men jeg vil lige starte med at vise, hvad det egentlig er, der sker ind i kameraet, fordi jeg har en lens, der står og søger efter mit ansigt. Og det kan I ikke høre nu, men det kan I så snart. Og det kan jeg gå ind og stereofikse i mit program. Så kan jeg tage den lyd, fordi der er en af mikrofonerne, eller en af... Der er et eller andet i kamerahuset, der optager den her dik-dik-dik-dik-lyd, og så er der noget, der optager min stemme. Så det er ligesom, om der er to mikrofoner, der er separat. Så det, jeg vil gøre nu, det er faktisk, at jeg vil prøve at kravle under min dyne, ind i mit soveværelse. Ja, det er lidt perverst, at vi lige trækker med derind, men... Det er mit soveværelse. Og det er faktisk en af de steder, hvor der er allermest lydabsorbering. Fordi du har din madras, du har din dyne, din puder. Der er faktisk rigtig meget, der fjerner lyd derinde og kvæler lyd. Men en af de bedste ting, du kan gøre, det er at omgive dig i sådan en boks. Hvis det er, at du skal lave sådan noget som voice-over eller sådan et eller andet i den stil. Eller stemmeoverlægning, eller hvad du nu vil kalde det, lydbøger, eller den slags. Så er det faktisk en rigtig god idé, at du faktisk går ind og gør noget af det, som jeg foreslår her. Lige at gøre noget ved din lyd. Ændre på dine omgivelser. For ligesom at få det her, hvor du ikke får det her lyd, der springer rundt i lokalet. Og det er fordi, jeg sidder og tænker på, nu har jeg set en masse forskellige YouTube-videoer, og jeg sidder og tænker på reverb og rebounce og bouncing around og alt muligt. Og de her ord skal jeg lige have vendt til fra engelsk til dansk. Fordi det er sådan set det eneste sted, de egentlig snakker om det. Jeg synes ikke, jeg har set danskere snakke om den her slags her, eller forsøge at gøre dig opmærksom på det. For mig det virker det som om, at danskere er egentlig fuldstændig ligeglade med, hvad de lægger ud på YouTube. De kan finde på at stå ude i blæsevejr, det er meget, meget svært ved. Eller sidde og puste ned i mikrofonen, eller råbe og skrige. Jeg vil gerne have, at tingene er nede i et niveau, hvor vi alle sammen kan være med, og man egentlig ikke sidder og tænker, ah, mine ører, og fjerner propper, eller man sidder med højst sandsynligt med lyttelapper, eller et eller andet i hovedet, så, eller i ørerne, i hovedet, ja, og lytter med. Og så hjælper det bare ikke noget sådan en... Man kan godt være glad, man kan godt være jubel og alt muligt andet, men man kan godt gøre det på et nedtonet niveau, så det ikke går ud over seerens ører. Det kan godt være, at jeg er gammel, det kan godt være, at jeg er kedelig, men jeg ved også, at på
mit 40. år. Jeg har tinnitus. Netop fordi jeg kan passe på min hørelse. Fordi jeg ikke kan passe på mine ører i mine unge dage. Fordi jeg kører rundt i bilen eller bussen eller et eller andet med volumen op og vinduerne nede. Bare den her blæsen, du har fra vinduerne, det er jo en gevaldig støj. Bare den bare blæseren i sig selv fra varme- eller køleapparatet, dit aircondition. Den her, jeg kører med den i 8 timer. Så registrerer man faktisk, hvor meget den egentlig larmer, når man kører på fuld max blæs. Eller vinduerne, for den sags skyld. Eller musikken. Og når jeg går i seng om aftenen, så kan jeg høre... Og den skal jeg prøve at falde i søvn til. Det er ikke nemt. Men ind i soveværelset. Prøv det med rumklangen derinde. Yes. Det gør vi lige. Godt. Velkommen til mit soveværelse. Jeg har ikke slået den her til. Jeg har kun gunmic'en til at køre. Så nu slår jeg den fra. Men det er jo sådan ligesom bare lige for at fortælle dig, hvor vi er henne. Til at starte med, så tager jeg lige rummet her. Som rum, ikke? Så, yes. Af med gunmic. Så har vi sådan set kørt den jo. Der røg gunmic'en så. Der er nogle ting, der kan rumme herinde. Sådan noget som min radiator for eksempel. Så prøver vi at køre den her på, som er min knaphulsmikrofon. Jeg kan godt se, at den går højt op i niveau i forhold til gunmic'en. Gunmic'en er noget længere nede. Men det er fordi lyden, den er også tættere på mig lige nu. Så jeg har den her sat op ved siden af mig, som jeg faktisk regnede med, at vi skulle prøve på et tidspunkt. Og så tager vi simpelthen lige og tænder for den her. Så det bliver faktisk næste gang. Næste gang, så ser du mig inde under til dynen her. Og det er nemlig en dyne og en seng, og den absorberer utrolig godt. Så derfor, så vil jeg lige prøve at flytte derover i. Men vi tager lige knaphulsmikrofonen, og så har I gunmic'en på derover igen. Vi kunne faktisk også godt lige prøve at... Jeg kan ikke huske, om jeg gjorde det i går. Det er ekstern. Det er det selve mikrofonen, så det vil sige, at hvis jeg snakker sådan her, så kunne jeg forestille mig, at den går fra side til side i dine ører. Fordi det er en to-kanals apparat. Men jeg prøver lige at sætte den her igen. Sådan. Det næste, du ser, det er højst sandsynligt mig her indenunder. Og det, som det egentlig er, det er bare mig, der har sat dynen op på tre lampestandere, for ligesom at holde dynen op. Man kan selvfølgelig gøre det på anden måde, men det her, det var en løsning, som jeg tænkte, den vil jeg lige prøve at se hurtigt, om det kan lade sig gøre. Og det kunne det faktisk godt, så det gik fint. Jeg hopper lige derind under. Og det bliver så med håndholdt kamera. Jeg kan ikke lige forestille mig, at det skulle være anderledes. Men der er lys derinde. En enkelt lampe. Godt. Og det bliver monstervarmt. Helt sikkert. Men det er en løsning i hvert fald. Hvis man skal have en god voiceover. Yes. Den kommer nu. Vi tænder lige noget lys, så vi kan se, hvad der sker herinde. Det er rød. Det er grøn. Blå. Gul. Lilla. Turkis. Hvid. Nu skal vi så se, om vi kan få noget mere blus på. Det kunne vi godt. Der er Brian. Dags med jer, folkens. Så skal vi lige prøve at se, om vi kan få den her til at stå, som jeg gerne vil have det. Man skulle nok have haft nogle stiver op imellem, sådan, så man ligesom kunne fortælle, hvordan det hele skulle være herinde og bestemme det. Godt, det er simpelthen gunmic'en. Og det lyder sådan her, når jeg sidder herinde under. Og det er allerede ved at være varmt. Og mit ansigt, det er der. Piller gunmic'en fra, så har vi simpelthen bare kamerahuset, der sidder der og laver ingenting. Eller optager den lyd, den nu skal optage. Og... Det lyder sådan her, herinde. Allerede nu kan jeg høre, at der er ingen rum og klang efter min knipsning. Jeg tager lige og putter min knaphulsmikrofon i. Så er knaphulsmikrofonen sat til. Så er det er simpelthen den, der kører showet herinde. Jeg har min... den her. Den kunne vi lige tage optage på samtidig. Så tager jeg lige og knipser. Sådan her. Jeg skal lige have den anden hånd. Det er lidt bedre til at knipse med den her over. Det må jeg lidt tilstå. Det er lidt frustrerende. Det var en mærkelig lyd at lave, men det var lige det, jeg sådan kunne finde på. Særligt opfindsom. Ej, det tror jeg så heller ikke.
Godt. Jeg tager lige og piller knaphulsmikrofon. Jeg beklager meget det her fedten rundt med ting og sager, men lige herinde under, der er ikke plads til stativ mere, fordi så ligesom om, så får man ikke den fornøjelse ud af dynen, som var hele pointen i det her. Jeg tager lige og lægger jer sådan der. I kan lige ane mig op i næsen, det er da så hyggeligt, var sikkert en gang romantisk oplevelse, vi får med hinanden herinde. Ja, men vi er jo også i soveværelse, Brian. Åh, ti stille mig. Biller du dig ind? Godt. Så har jeg simpelthen sluppet min knaphulsmikrofon til. Og så kører den som en separat lyd. Og ja, ja. Altså, jeg kan jo høre herinde, at det, der er knap så meget rungen, og der er knap så meget ditten og datten. Så det er faktisk allerede nu helt sikkert en behagelig lyd. En sindssygt god optagelse. Fordi der er ikke alt det her ekstra omkring. Så det kunne være sikkert en meget behagelig sprød stemme at lytte til i en voice-over, eller en lydbog, for eksempel. Hvis jeg nu havde en lækker stemme. Men nu er der jo knaldhammerne varmt herinde, så det er bare for træls. Jeg tror lige, vi prøver, jeg tror det næste, det skal være mit WC. Så prøver vi lige det. Og der er der nemlig to ting, jeg kan gøre ude. Jeg har alle mine håndklæder, så fjerner jeg dem, sammen med min gulvmåtte og forhænget. Og så det næste, det er simpelthen med forhæng, eller vi kan starte med tingene derude. Og så bagefter, så gør vi det uden tingene. Og så den sidste, det bliver simpelthen mit bryggers. Eller min entré. Så jepper, det er det næste, der sker. Det er mit WC, okay? Sådan der. Velkommen til mit badeværelse. vi blev lige vist rundt i dag. Det blev sådan, come all around in Brian's home. Se, den der, den der. Sådan. Der, så. Det var godt, Mike'en. Jøber. Over huset, og så tager vi lige lytte lidt til den, og så siger vi, hej dag, og velkommen til. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Ole, ola. Jeg har håndklæde derovre bagved, eller skråt hernede bagved. Jeg står oven på et tæppe. Jeg har mit forhæng til at hænge her. Og så er det min knaphulsmikrofon, vi kører på. Jeg har to håndklæder til at hænge herover. Jeg har en spand med mit vasketøj til at stå lige hernede bagved. Og så har jeg den her grønne fætter her til at hænge herover bagved. Hvis jeg nu tager og fjerner det, så finder vi ud af, hvor meget rumklang der egentlig er ude på det her badeværelse. Men inden vi gør det, så skal vi også lige have optaget på den her. Jeg ved faktisk ikke engang, om det her det er decideret nødvendigt at tage den her med. Men jeg synes bare, det er en god ting at vise indikatoren. Nu ved jeg godt, at knaphulsmikrofonen kommer jo tæt på jer. Her tæt på min mund, og den forøger lyden en smule og sådan noget. Så det kan godt være, at jeg skal nok ikke tale så højt, som jeg er vant til. Men alligevel. Men. Se, der kommer den helt op i det røde. Det er ikke godt. Bortset fra det, så knipser vi lige. Ja, det er jo lidt fantastisk med sådan en stereofætter her, fordi den optager jo, hvis jeg knipser herovre, så optager den den, og hvis jeg derovre, så det er smart. Men igen, der er det her forhæng, og det her ting med at pille ned, lige om snart. Så det gør jeg. Men nu tager jeg lige og skifter fra den her til den her, og så over i. Kører vi her i. Så er der ekstern ind, og det er så den her. Og så snakker jeg ned i den, og den lyder sådan her. Og nu kan jeg så i det mindste klap, fordi nu har jeg ikke nødvendigvis skal holde den der. Sådan. Jamen det er simpelthen det. Jeg prøver lige at tømme lokalet for håndklæder og mit forhæng. Så prøver jeg lige at se, hvad der sker ved det. Sådan der. Så har jeg simpelthen tømt rummet her for det, der hedder håndklæder. Og hvad der tilhører. Så en badeforhæng der væk. Jeg tager lige smidt gunmiken på. Sådan der. Det er sådan en rumklang, den er herude. Helt vildt træls at lytte til, sikkert. Det tænker jeg i hvert fald. Jeg kan ikke forestille mig ret meget andet i hvert fald. Lad os bare sige det så. Jeg er meget dårlig til at forestille mig god lyd i det her lokale. Lige pt. Meget dårlig til at forestille mig god lyd i det her. I det her lokale. Så hvis jeg nu hæver stemmen bare en lille smule, så har vi rumklang. Men så længe jeg står, nej, der er stadig. Bare det, jeg står stille og roligt og snakker til jer, så er der sådan simpelthen også rumklang.
Velkommen til. Det er altså min gunmic. Jeg har fjernet, som I kan se, alt bag mig. Og det er jo helt fantastisk, når man lige gør det. Så har man virkelig forståelsen af rummets mangel på god lyd. Ikke? Vi klapper lige. Sådan lyder det. Sådan lyder det. Sådan. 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 Jeg trykker på den her, og så gør vi det samme igen. Og det var faktisk med, var det sådan her. Det ved jeg ikke. Men uanset hvad, så har vi den her fantastiske rumklang her, som vi virkelig kan høre nu, hvor vi ikke har ret meget andet end ingenting herude til at absorbere lyd. Og jeg kan sådan set snilt høre. Jeg kan snilt høre, at man har rumklang i forhold til hverdagen, hvor mine håndklæder hænger ude. Jeg synes, det er jo fantastisk, at man kan høre den store forskel. At forskellen er så stor egentlig. Yep. Så lægger vi lige den der så. Der er kun mig og min lampe og min kamera herude. Det er sådan set det. Nu går vi lige ud i entréen. Det ved jeg ikke, om det er en god idé. Jeg har prøvet at sætte mit fokus på fast, sådan så I kan se, at jeg for eksempel piller den her ud. Ikke? At I sådan set kan se det. Men lige i øjeblikket, der har jeg rumklang. Der er ingenting herude overhovedet, der kan hjælpe med at modarbejde det her rumklang. Som før, så har jeg brugt en mikrofon, og jeg ikke mikrofon. Eller gun mic. Dejlig med rumklang. Ny synsvinkel på livet. Det var ikke det, jeg gav dig. Men det ville jeg gerne. Det ville jeg rigtig gerne kunne gøre. Men det gør jeg ikke. Vi tager lige rumklangs check. Ja. Forfærdeligt noget. Forfærdeligt noget. Men det her, det er simpelthen min entré. Det er mit bryggers. Det er her, det snærer. Og det er simpelthen et spejl, det der. Jeg er lige her. Det er simpelthen kun et spejl, det der. Og vi prøver lige med... Nej, det kan jeg ikke. Ja, vi knipser i stedet for. Ja, sådan lyder det altså, når man bruger den her. Og det er simpelthen den her. Når man bruger den, så lyder den så. Og det er ikke særlig godt. Eller noget, det ved jeg ikke, det synes jeg ikke. Jeg synes i hvert fald ikke, det lyder godt. Altså ikke fordi man bruger den her, men fordi at man bruger et lokale, hvor der ikke rigtig er noget installeret i. Hvor der ikke rigtig står noget, du kan bruge til noget. Det er bare noget, det er noget rigtig jølepangel. Så tager vi den mikrofon og sætter over i den der. Sådan. Så lyder det sådan her i stedet for. Vi tager simpelthen lige den her, og så sætter vi den ind i en gunmic, der ryger på huset igen. Sådan der. Og så prøver vi simpelthen lige at knipse, og jeg synes også lige, vi skal have en gang klapning, så. Sådan. Det er simpelthen rumklang. Rumklang er noget forfærdeligt noget, og man skal virkelig... Det er noget øv at slås med. Men det inde under dynen, vil jeg våge påstå, det er helt klart der, hvor jeg føler, at det var der, man får bedst lyd. Hvis man ikke kan gøre noget, så kan man altid tage sig og pakke sig ind i sin dyne, og så kravle under den, hvis man skal lave en voiceover. Der er også en anden løsning, og det vil jeg simpelthen lige hente. Man kan simpelthen få noget, der hedder skum til akustisk behandling, eller akustisk skum. Og det gør... Det kan man allerede høre nu. Det er helt seriøst. Bare det, jeg står og snakker herinde i, eller her omkring, og den her, den er kommet herude i lokalet, det gør en forskel. Det var da helt vildt. Og hvis jeg så gør sådan her, ikke? Så er det endnu bedre. Ej, det lyder lækker. Så har man slet ikke alle de problemer, der. Åh, det er så godt! Yeah, det er så godt! Og så kan man også gøre sådan her, så der er helt... Nå, var det godt. Ja. Mm, yeah. Så jo mere du kan pakke dig ind, og hvad du så ind kan pakke dig ind med, og hvad du kan gøre for at fjerne dit rumklang
i dit lokale kan gøre mange forskelle på din lyd. Så det hjælper ikke noget, at du for eksempel laver en voiceover i et lokale, som er så akustisk ubehandlet som det her. Prøv lige at flytte den her igen, fordi den gør faktisk meget, bare det, den kommer ud. Det er helt vildt. Sådan der. Så, ja, så er rumklang tilbage. Det beviser bare virkelig det, jeg siger lige nu, synes jeg. Simpelthen så, lakker lige derinde, du ved, inde på facen. Så det var sådan set det, jeg gerne viste dig. Det var akustisk skum og lyd og rumklang, problemer med rumklang. Hvad du kan gøre, hvis du ikke har råd til at købe akustisk skum, så har du stadigvæk... Lad mig lige prøve at hente en dyne. Jeg prøver lige at hente en dyne, så ser vi lige, hvad det gør. Nu er min ene dyne jo sådan en dobbelt dyne, så den er jo sådan rimelig storagtig. Og det var så netop for, at jeg kunne kravle under den, og det synes jeg selv var meget praktisk et eller andet sted. Men også bare det, at den dyne her er kommet herud, synes jeg gør en smule forskel. Det kan godt bare være, at det er noget, jeg står og bilder mig ind, fordi jeg er så imponeret over, hvad det gør. Og så kan vi gøre sådan her. Så den lampe der, den skal bare blive stående, den skal dele nemlig ikke ned og ligge, men det er jeg ikke råd til. Er du fuldstændig vanvittig? Se, så igen, så har vi allerede en form for fjernelse af rumklangen, ikke? Jeg hænger simpelthen lige oven på den mikrofon der. Og så klapper jeg lige uden for dynen. Klapper ind i dynen. Så det gør jeg også noget. Så altså... Alt hvad du kan gøre med at putte ting og sager, sådan noget som stof og beklædning og tøj. Du kan faktisk tage dit hoved og proppe ind i dit tøjskab. Og så kan du faktisk optage behagelig lyd derinde også. Du har masser af valgmuligheder. Du kan også... Du kan også gøre en anden ting. Hvor I befinder jer hen? Det er simpelthen over i det her. Lige herovre. Skal jeg lige se. Skal jeg have min skærm med mig. Yes. Ind i det skab her, jeg har herovre, der har jeg jakker til at hænge. Se, ja, jakker. Og allerede det, at jakkerne de hænger der, det gør en forskel. Jeg prøver lige at hente nogle klemmer. Det kunne jeg godt tænke mig lige at få prøvet af. Så det gør vi bare lige. Vi gør det bare. Sådan der. Det går bare super dårligt herinde. Men hvis man nu havde større tøjskab, ikke? Hvis man havde walk-in closet, det kunne være guld. Så jeg står lige her helt oppe i dit ansigt, jeg ved overhovedet ikke, om jeg er i fokus, eller hvordan overledes det her det ser ud, men det går ud på. Og nu er det kun mikrofonen i princippet, der burde være herinde, og ikke hele det her apparatur her med jer og alt det her. Så hvis du lige gider... Jeg kan bare ikke knipse med den hånd der, det er da pinligt. Hvad sker der for det, ved jeg heller ikke. Nå, vi tager lige... Nå, har den mistet skjold bag? Ja, den har mistet skjold bag på. Det ligger så også dernede et eller andet sted. Godt nok. Vi tager lige og knipser. Sådan. Og der er også varmt herinde. Gider du at fokusere på mit ansigt i stedet for, du er da virkelig mærkelig i dag. Det efter du har været ude og lave bryllup, så har du ikke kunne finde ud af noget som helst overhovedet. Det er da vildt, mand. Og jeg kan ikke finde ud af, hvordan man... Kan man zoome på den der? Nej, det kan man ikke. Nå, det var fuldstændig lige meget. Det her er den sidste løsning, hvor jeg tænker, at man kan optage helt herinde. Hvis man nu for eksempel tog Apples mikrofon ud herfra, og så vendte man simpelthen lige den her om her. Måske lige bare se her. Jeg tænker, det her det måske kunne være en løsning. Jeg ved det ikke. Sådan her. Det er i hvert fald, der er i hvert fald ingen rumklang herinde, det er helt sikkert. Det er der ikke. Men, og så lidt alligevel, jo. Med rumklang, der skal man virkelig ind i et dødsens farligt rum. Nej. Hvis du skal lave et akustisk behandlet rum, så skal du bruge akustisk behandling af sådan nogle, jeg trækker bare baglands nu, så må det falde ned, der falder ned, så længe det ikke går ud af mit kamera. Det jeg så vil sige, det var, at skal du ind i et lokale, eller skal du have lavet et sted, hvor du virkelig har sådan, så når du lukker døren, så er der ingen lyd, så skal du have lavet det på en helt, helt bestemt måde. Det er noget med dobbelt dørlukning, der går i hver sin retning, og dørene skal være vidt for... Gik strømmen der på dig, eller hvad skete der? Ja. No. Hvis du så skal have noget... Det var dobbelt dørlukning, det var der, vi kom til, yes. Dobbelt dørlukning, så skal du have minimum 100, 120 mm rockwool.
hele vejen rundt. Gulvet skal være specielt behandlet. Loftet skal have sådan noget rockwool også. Så kommer du ind i et lokale, hvor der faktisk ikke... Ja, det skal også være behandlet med to plader eller sådan et eller andet, eller fire plader eller sådan noget. Fordi så fjerner det også lyden omkring der udenfor. Det vil sige, når en lastbil kører ud på vejen og sådan noget. Det skulle du helst ikke kunne høre til sidst. Så altså, der er masser af muligheder, hvis man har råd til det. Hvis man ikke har råd til det, så var det her eventuelt en løsning, hvor du lige tager og gør noget med en dyne, eller inde på din seng, eller i et tøjskab, eller åbner dit tøjskab, eller et eller andet, og så lave en voice-over der, hvis du skal lave en voice-over, eller en lydbogstale, eller en indtale, eller en mikrofon, et eller andet. Hvad ved jeg? Hvis du bare skal have din lyd til at være sprød, så du ikke har det her rumklang her. Det var bare det, jeg vil sige. Så tror jeg faktisk, jeg lukker og slukker den her, folkens. Tak fordi I kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Woo!